Jeg hedder Jesper, jeg er sælger hos Dovetek og har ansvarsområdet elmekanik. Elmekanik er et bredt sortiment. Vi råder over mere end 10.000 varegrupper med alt fra endestop til afsikring af områder. Vores produkters funktion er mange, men alt i alt så handler det om detektering. Vi vil gerne vide, hvor noget er på et givet tidspunkt. Der er ikke nogen tvivl om, at det skaber den værdi, at producenten eller vores kunde ved, hvornår en given låge for eksempel bliver åben. Det kan være ind til et farligt område. Jeg vil gerne vide, om der er et menneske på vej ind, således at maskinen kan stoppes. Vores produkter adskiller sig fra rigtig mange andre i branchen ved at være produceret i Europa. Det gør, at kvaliteten er tårnhøj. Det giver også en ro i maven, så når vi sælger noget, så ved vi, at det er long lasting, det her produkt. Jeg kunne godt tænke mig, at vores kunder så os som det, vi selv ser os. Vi er et sted, hvor vi har det sjovt, hvor vi arbejder benhårdt for vores kunder. Så det gør vi også for dig.